Det hele skal nemlig nok blive helt okay. Velkommen indenfor, venner. Det her, det er... Vi lakker mod enden for i dag. Vi har to lektioner tilbage i min virtuelle skole. I mit digitale klasselokale. Skyde til Soundbox her. Der er skyld i, at jeg kan spille Nina Simone ud hver eneste gang, vi starter og slutter. Jeg kunne nok godt have fundet på at spille det på andre måder, men det lyder altså bare lidt bedre i opgangen også, når den her brager afsted. Prøv at høre. Vi laver tv, og jeg laver tv her på min stue, og jeg synes, det er det sjoveste i hele verden, og jeg er så glad for, at alle jer, I kigger med. Der er kommet alle mulige grinere spørgsmål i løbet af dagen. Jeg vil ønske, at jeg kunne sidde og svare på dem, men jeg prøver også at holde fokus på, hvad det handler om. Men der er en, der spurgte, hvorfor fanden jeg skifter tøj hele tiden. Og det er helt ærligt, fordi at jeg bliver så træt af at kigge på mig selv, og tænker, at hvis I bare bliver halvt så træt af at kigge på mig, så bliver jeg sgu nødt til lige sådan at friske mig lidt op i løbet af en dag. Det gør man også i tv, og det her, det er det tætteste, jeg kommer på at blive TV-vært, så ved I hvad, jeg kører med på den helt store klinge, og så bliver vi ved lige så lang tid, at I synes, det er lige så sjovt, som jeg gør. Venner, vi gør det her, fordi I skal blive hjemme, og I skal bruge tiden kreativt, konstruktivt, produktivt, og jeg er så glad for at kunne invitere den næste gæst indenfor. Christiane Schamburg-Müller er kendt for et hav af ting, og jeg har en masse idéer til, hvad vi skal tale om. Hvis I har andre idéer, smid dem ned her i kommentarfeltet, og byd ind. Brug den lille papirsløse til at sende det afsted til en ven. Og så vil jeg sige, alle de her talks, der mange der spurgt, om man kan høre dem som podcast og sådan noget, det kan man altså ikke, og det hele findes på YouTube. Og så kan man jo downloade dem og smide dem på sin telefon, hvis man har lyst. Og man kan også skrive til mig, hvis man vil have et Dropbox-link. Alt ligger også på min Instagram TV som genudsendelser. Så kære venner, der er ikke så meget andet at sige, end nu tilføjer jeg bare Christiane. Læn jer tilbage noget vand og bliv derhjemme. Velkommen indenfor. Hej! Hej! Hej Christiane, velkommen til. Hej! Fedt, du kunne være med. Om det er jo, ja, tusind tak, fordi du spurgte mig. Det er et fedt lineup du har haft i dag. Jeg tænker, du må være noget træt. Ja, du spurgte mig lige før. Det er jo ikke en hemmelighed. Vi ringer jo lige sammen, inden vi starter. Og ja, som jeg også fortalte dig, så er det adrenalinen, der kører. Og jeg synes, det er sjovere, end jeg synes, det er trætende. Du må kende alt til det der. Med at have lange dage og sådan noget, og ja, og være på skærmen i mange timer og sådan noget. Inden vi snakker, så vil jeg bare lige sige til alle Christianes følgere, der lige er trådt ind her i lokalet. Mit navn er Jonas Riese, jeg er filminstruktør, og jeg har altså fået fornøjelsen af at have Christiane med i den her live-lektion, som handler rigtig meget om at være iværksætter og bruge sig selv produktivt og kreativt. Og vi skal tale lidt om, hvad man kan bruge de næste par uger her på, hvis man føler, man er gået en lille smule i stå. Så velkommen til, I er meget velkomne, og man må altså byde ind med alle de spørgsmål, man vil nede i kommentarfeltet. Sådan der. Så er alle med på, hvad der foregår. Ja. Christiane, hvordan ser verden ud, der hvor du er, og omkring dig i de her tider? Jeg er meget hjemme. Rigtig meget hjemme. Ja. Går ture. Ja, altså, man er jo bare... Det er en lidt sjov verden, vi lever i øjeblikket, ikke? Ja. Hvordan passer det dig generelt, det der med sådan at blive isoleret lidt derhjemme? Nej, jeg havde faktisk et mål sidste år, og det var, at jeg skulle arbejde mindre. Ja. Og det der blev indfriet, jeg troede bare ikke, det var på den her måde. Jeg troede, jeg skulle bruge tiden på at rejse, og altså, være sammen med veninder og alt muligt andet. Der er et eller andet, taler jeg meget højt, for det kan jeg godt komme til. Nej, taler nej meget højt. Det er kun godt, at du tager det igennem. Okay, men der er et eller andet, når man nu... Hvis vi lige tager det her til side med, at vi ved alle sammen godt, at vi skal blive hjemme, og at det er det, vi skal, og det er for a good purpose og alt det der. Men hvis vi lige tager det aside, ja, så er der noget med det der med at blive lidt frihedsberøvet. Altså, ja, at man jo ikke, man må ikke noget, man må kun være derhjemme. Og det gør lidt, at sådan, drømmene bliver taget lidt fra en. Man er sådan, man kan ikke sidde og drømme om en eller anden rejse, man skal på, eller... Jeg bliver også sådan arbejdsmæssigt sådan lidt, jeg ved ikke, hvad der kommer til at ske. Jeg ved ikke, hvor jeg skal finde inspiration henne. Jeg ved sådan ikke rigtigt, så jeg gør som alle andre. Jeg lever i køleskabet. Ja. Og det er sådan det, ja. Prøv at, det er så fedt, du så er med her, for det er jo sådan noget, vi skal snakke lidt om at finde ud af, hvad fanden man kan gå biks og baks med så her i det næste stykke tid. Ja. Og prøv at Christiane, i virkeligheden så kunne den her snak jo gå i 100 forskellige retninger, og jeg har siddet og tænkt over, hvor skal vi starte, og hvor skal vi slutte hen, for det giver mening for flest mulige. Ja.
Så jeg skal prøve at have dig til faktisk, og lige prøve at tage os med tilbage til den gang, du i din ungdom kan huske, at du begyndte at mærke den der lyst til at udfolde dig både kreativt, men også komme ud og fortælle nogle historier og være en del af noget og bruge dig selv på en kreativ måde. Og så må vi se, hvordan vi i dag kommer op til den, du er. Der, hvor du sidder lige nu, ikke? Men hvad har været med til at bygge den Christiane, som vi kender i dag? Jamen, jeg tror egentlig, jeg er sådan meget tro mod den, jeg altid har været, hvis man spurgte mine forældre, for jeg var helt lille. Jeg har altid været en meget, sådan et meget positivt, glad væsen med sindssygt mange, sindssygt mange idéer og meget energi. Altså, min folkeskole var klart, jeg var slet ikke, det var slet ikke, fordi jeg var en af de dygtigste elever, men jeg var nok en af de sådan, kreativeste og meget sådan, målrettet. Og når jeg skrev en opgave, så var det med, altså det var plastret ind i glimmer og altså alt muligt klippeklister, halløjsen, så vi fik en reprimande, der ligesom hed, at nu, altså min engelsk lærer, hun fik så meget glimmer ned i tasken, at nu måtte jeg stoppe med at fyre glimmer på en engelsk stil. Og jeg tror bare altid, jeg har altid været sindssygt kreativ og haft mange idéer, og så er det jo så, at jeg går til rytmisk sportsgymnastik, er ikke særlig dygtig. Men det fatter jeg ikke rigtigt. På et eller andet tidspunkt, så er mine forældre sådan lidt, om jeg skulle prøve dans i stedet for. Og jeg begynder så til dans, og det er jeg fuldstændig vild med. Jeg er vild med et, at jeg får, jeg får min energi ud, og samtidig så er jeg god til det. Og det tager så bare over, og jeg begynder ret tidligt at tjene penge på at danse og leve som professionel danser. Ja. Går så i gymnasiet, da jeg er 15, starter jeg i 1. G, og altså, det er vidunderligt at gå i gymnasiet, jeg synes, det var noget af det fedeste. Og jeg arbejder også samtidig med at danse på diskoteker i weekenden, torsdag, fredag, lørdag, hvor jeg er på turné med DJ Alligator og ja. Snap og Den Gale Bruse, Nick & Jay, alle dem der. Ja. Danser ligesom for at lave musikvideoer og forskellige ting. Og så er jeg udvekslingsstudent i 2. G, hvor jeg ligesom jo så siger alt fra og tager til Frankrig og er udvekslingsstudent. Det er nok et af de mest ensomme år, jeg nogensinde har haft. Jeg lærer rigtig meget omkring mig selv på det år. Jeg vil sige, når man har et år, hvor man er meget ensom, lidt som nogen måske kan føle her under corona, så er det jo, at det er først, når man kommer ud af det, at man indser, hvor meget man har lært af det. Så det var et ret hårdt år, men et sindssygt lærerigt år, det udvekslingsstudentår. Ja. Og kommer så tilbage i 2. G og er lige pludselig blevet enormt flittig. Altså den der franske disciplinskole gjorde virkelig meget ved mig, så jeg blev meget, meget flittig, meget bolig. Og efter gymnasiet, der lever jeg bare af danse. Og så, hvor skal jeg hen nu? Nu prøver jeg bare at gå lidt hurtigt fra. Det er perfekt, og så begynder jeg også at få nogle idéer, hvor ja, vi skal bare derudad. Ja, så begynder jeg, så lever jeg af danse efter gymnasiet, og så begynder jeg så på universitetet, hvor jeg læser fransk og kommunikation. Snakker over flydende fransk, hvad jeg har boet der. Jeg lever stadig, altså jeg tjener stadig mine penge på at danse, men jeg er sådan ret, jeg er ret studiemindet, jeg er ret mindet på at danse, ligesom, jeg lavede så mange jobs, men jeg vidste også, det var ikke det, jeg ville leve af forever, så jeg var ret sådan mindet på, at det altså fransk kommunikation, jeg ville enten åbne Sephora i Danmark, eller åbne et magasin, sådan et equivalent til L, måske jeg kunne få L til Danmark, det var sådan min mål, magasiner mod magasiner. Ja. Jeg går på universitetet, og så bliver jeg så spurgt, om jeg vil være med i den her serie, der hedder 2900 Happiness. Ja. Og det er en pilot, der skal laves, det vil sige, det er en dummy, det vil sige, at den er ikke solgt til en tv-kanal endnu. Og det er dem gutterne, der laver den, det er nogen, som jeg har lavet en masse musikvideoer for, og jeg skal ikke til nogen audition, jeg får bare at vide, at jeg er ligesom med i dummyen. Og det siger jeg faktisk nej til. Jeg var sådan, jamen for det første kan jeg ikke spille skuespil, det har aldrig været min store drøm, og jeg skal simpelthen bare arbejde på reklamebureau, eller have mit eget magasin, og bla bla. Og så går der et år, og så ringer de tilbage til mig, og siger, at de havde lavet piloten, og den var blevet solgt, og nu skulle TV3 lave
hvad nu det hedder, serien, om jeg ikke nok vil consider og spille Mercedes. Og lang historie kort, så overvejer jeg at tage til en audition, og jeg får jobbet lige bagefter, og overvejer rigtig meget og spørger min mor og min søster, om de ikke kan mødes med mig på Bang & Jensen. Jeg boede på Vesterbro på det tidspunkt, nede på Istergade. Ja. Og jeg sidder og snakker med min mor og min søster om, jeg har fået det her tilbud, jeg ved ikke rigtig, hvad jeg skal gøre. Og min søster, hun vil gerne lige høre om rollen, og jeg sagde sådan, at det er sådan en bitch, der hedder Mercedes, så hun er bare sådan, du skal overhovedet ikke spille en bitch, og sådan er min søster overhovedet ikke, og bla bla, og min mor, hun er mere sådan, nå, det var da meget sjovt. Og så ender det med, at jeg når til den konklusion, der hedder, prøv at høre, det er sgu da et ret fedt studiejob. Det er ikke min drøm at være skuespiller, så lad mig bare springe ud i det, de synes, jeg var mega god, jeg synes, det er mega sjovt. Det er gode penge at tjene ved siden af studiet. Bliver det et flop, så er det jo ligegyldigt, så er der ingen, der har set det. Jeg skal ikke bruge det til noget. Bliver det en succes, så kan det være, at det kan køre hele min studietid. Ja. Det var sådan min take på det. Og så sagde jeg ja. Og så altså, var det de fedeste år af mit liv og i min karriere, vil jeg sige. Det er mit absolut højdepunkt i min karriere. Det var også karriere. Legendarisk, altså. Ja, jeg ved ikke, hvor godt det var, men prøv at jeg havde en fest. Og vi havde en fest også, der lavede det. Det var jo det, som... Man kan sige, i bund og grund kan man jo sige, at springbrættet var dansen. Fordi det var dansen, der gav mig rollen. Ja. Og rollen, som Mercedes 2900 var det, som gjorde, altså som gav mig den offentlige kendthed. Altså det, at jeg blev kendt og en tv-vært og alle mulige andre ting. Så jeg synes, at der har været sådan to... Springbrættet har været dansen, men 2900 har været det, som har sat det hele afsted. Ja, for så finder du ud af pludselig, at det her, det kan jeg faktisk bruge og rykke hen på nogle andre formater. Jeg kan blive tv-vært, jeg kan medvirke i alle mulige forskellige projekter, hvor jeg bruger mit ansigt, bruger det, jeg kan som spiller og danser og sådan noget. Og så på et eller andet tidspunkt sætter du dig så ned, eller hvad, og vurderer sådan, om den der drøm, jeg havde om at begynde at starte det her op, eller begynde at stadigvæk arbejde med reklamer og bygge en virksomhed op. Hvordan begynder det så at boble under dig igen? Jamen altså, der sker jo det, at jeg, da jeg er færdig, altså imens jeg laver 2900, tager jeg min bachelor. Og så tager jeg orlov, inden jeg skal tage min kandidat. Hvilket er totalt åndssvagt, for jeg kommer aldrig tilbage på den der kandidat, vel? Jeg tænker så, jeg har altid været meget amerikansk drevet. Jeg er meget drevet af larger than life. Jeg er meget drevet af, i min ungdom, i min gymnasiedage, altså jeg hørte slet ikke dansk musik. Jeg var kun til amerikansk musik, amerikanske film. Og det hele skulle bare være så glam, glam, glam som muligt, og så kommercielt som muligt. I den tid, jeg fra, der var det var et fyord at være kommerciel. Det er det jo ikke i dag, men dengang, det var et absolut fyord. Og det var ikke noget, der man skulle være stolt af at være. Og jeg var så stolt af at være det, og jeg var ikke bange for at sige det. Så jeg var ligesom også, jeg tog bare alt det her ind med, altså når jeg blev inviteret til Rød Løber, så kom jeg bare i galatøj. Og på det tidspunkt, der havde man cowboybukser på Røde Løber. Der var ingen, der havde kjole på. Der var ingen, der havde dullet sig op. Jeg kom jo helt dullet op, som om jeg skulle til prom. Og elskede det bare, og var bare sådan, I live the dream. Og jeg havde det så sjovt ved at gøre det. Og så tror jeg bare sådan på den måde, så jeg gjorde egentlig bare det, jeg synes, der var sjovt. Og så lige pludselig, så kan jeg godt se, okay, jeg kommer ikke tilbage på studiet. Jeg melder mig ud af studiet. Fordi så bliver jeg tilbudt at være, så er jeg radiovært på Voice Radio, morgenvært, og så efter det, så laver jeg Stjerner på Slottet, og så bliver jeg tilbudt, Vild med Dans, som jo var mit drømmejob. Jeg kommer lige fra dansen, og bliver tilbudt det største værtsjob. Altså jeg er helt, du ved, helt, helt flyvende, helt op at køre. Det vil jeg gerne. Så jeg er sindssygt glad, at jeg laver Vild med Dans, og det er det fedeste, jeg nogensinde har lavet, og nu laver jeg det jo heldigvis igen. Men jeg er jo startet rigtig sent, skal det lige huskes. Da jeg laver 2900, der er jeg 25. Så jeg bliver sådan offentlig kendt mellem sådan 25 og 27. Ikke? Så det er relativt sent. Så da jeg laver Vild med Dans, der står jeg, der har lavet det i, jeg kan ikke huske, 3 eller 4 sæsoner, og jeg bliver 30. Og jeg tænker, shit, altså det er som om alt bare er fløjet af sted, uden at jeg rigtig sådan har tænkt over det. Det er som om jeg stadig er på orlov for kandidaten, og alt er bare sådan lidt fløjet af sted. Og er det overhovedet, altså er det det her, jeg vil? Og ja, det er det, jeg vil.
det var mit drømmejob, men det var også, jeg har virkelig et iværksættergen i mig. Jeg har brug for selv at starte projekter, og nu siger jeg måske heller ikke helt sandheden, fordi sandheden er faktisk, at det som føltes som et benspænd for mig, det var, at jeg lavede Vild med Dans, og på det tidspunkt i tv-verden, Vild med Dans var 3 måneder, der måtte man ikke lave andet de andre måneder. Og det, man kan ikke få mig til ikke at lave andet de andre måneder, det er virkelig, virkelig svært. Og du lever i en tv-branche, hvor du jo venter på, at telefonen ringer til dig. Så du, altså, ja, sådan er det jo at være freelancer. Man venter på, at telefonen ringer. Hvor populær er man, hvor det ene og det andet. Og det kunne jeg bare mærke, nej, nu skal jeg fandme skabe mit eget. Jeg skal gøre mig uafhængig, og så kan jeg komme tilbage, når jeg vælger det til. Klart. Og så sagde jeg op. Ja, på mit drømmejob, da det var allermest hot, og da jeg elskede det allermest, sprang jeg bare ud i at sige op, og jeg startede min egen drømme, og jeg havde hele tiden troen på, at jeg skal nok komme tilbage, jeg skal bare lige ud og plante mine egen fødder, og plante mit eget brand i jorden. Okay, prøv at høre. Skide godt. Nu er vi der, hvor vi skal være. Det var den jeg lille, snakker, det var der. Virkelig godt okay, afbryder, fordi jeg snakker jo. Altså, du kan sige 3 timer, og så snakker jeg om det i en time. Jamen, prøv, ja. Det er det, jeg har bedt dig om, jo. Det er det, der er dejligt, at du har lyst til at være. Men vi må lige nå til noget spændende. Jeg ved ikke, om det her det er jo ikke spændende. Jo, det er. For jeg kan se, at folk sender hjerter op derude. Så det må det være. Og nu vil jeg det er sådan lidt, come on, videre! Jeg vil sige, til alle jer, der sidder og følger med, som tænker, okay, det der Christiane, hun går og laver, det kunne godt være noget for mig. Eller det kunne være enten det der med at iværksætte en virksomhed. Det kunne også være det med at begynde at bruge sig selv på sociale medier, eller det med at komme ind i tv-branchen. Smid jer spørgsmål hernede, fordi at der er ikke noget, der er hverken for stort eller småt. Vi skal nok forsøge at tage det med, hvis det er relevant. Så Christiane, lad os prøve lige at tale så om det med at begynde så at starte det, som der bliver til krig. Altså, hvad er din drøm fra starten? Du har været lidt ind på det. Og hvordan begynder du så at tilegne de redskaber, der skal til for at få det til at blive til virkelighed? Det er et godt spørgsmål, men jeg starter jo en Instagram, virkelig lige da Instagram åbner i Danmark, eller lanceres i Danmark, og jeg har sådan en drøm om at lave et univers. Jeg kigger meget på Gwyneth Paltrow, som har lavet et univers, der hedder Goop på det tidspunkt, og Martha Stewart, og så Jamie Oliver, som jeg er stor fan af. De har alle sammen formået, på daværende tidspunkt havde de formået at lave sådan nogle universer, nogle communities, og jeg skriver så ud på min Instagram, om folk ville være interesseret i, hvis jeg prøvede at skabe et eller andet univers. Og det var folk sindssygt interesseret i. Og så begyndte jeg at tænke, I can do this. Og så begynder jeg simpelthen, jeg har en pose penge, som jeg har sparet op. Og den putter jeg i total ligegyldig teknologi. Hold kæft, hvor jeg har spyttet penge efter teknologi, hvor verden så bare er kommet sådan lige in my face. Fordi så kom WordPress, og jeg ved ikke hvad, og man kunne simpelthen lave... Man kunne lave online steder for 0 kroner, og jeg har bare... Men anyways, det var det, der skulle til, fordi det fandtes ikke på det tidspunkt. Ja. Så vi fik kodet en hel side from scratch. Og, eller jeg siger vi, fordi det, nu er krig jo ligesom, hvad det er. Men, jeg havde en medarbejder, og vi knoklede, og vi knoklede, og vi knoklede, og så kom det sgu op at stå. Og så er det jo bare... Så har ideen været at skabe. Ideen har jo været, og målet er, at Krikri skulle blive til sit eget brand. Og det er det virkelig, virkelig stærkt formået nu at blive til sit helt eget brand. Altså et univers for kvinder med ting, jeg bare godt kan lide. Ja. Hvordan fungerer det så i praksis, altså den daglige drift af det? Hvor meget sidder du med på dit bord, og hvad er dit setup? Hvad har du brug for? En computer og en iPhone? Eller er du ude i byen hele tiden og... Nej, altså jeg er faktisk mindre nu på krig, end jeg har været. Altså for sidste år, der var vi ligesom en størrelse, hvor jeg faktisk kunne begynde at træde, jeg vil ikke engang sige tilbage, men træde lidt mere op i helikopteren og være lidt mere ledende, kreativt, og simpelthen uddelegere mine opgaver. Jeg har fået en chefredaktør, hvor jeg var chefredaktør før, har jeg nu en fuldstændig amazing chefredaktør. Så nu kører krig faktisk, det er faktisk virkelig selvkørende. Ja. Jeg fandt ud af i hele den her proces, jeg skal nok vende tilbage til et spørgsmål, men jeg fandt ud af i hele den her proces, at jeg er ikke særlig god administrativt. Jeg døde seriøst på at skulle sidde og have med ansættelseskontrakter at gøre, og sidde ved skrivebord hver eneste dag. Og jeg nåede, altså Krikri havde en lang periode, hvor det nærmest bare
kreativt stå stille, fordi der var så meget administrativt, der skulle laves, som jeg vitterligende har fundet ud af, at jeg ikke er særlig god til. Så det har ligesom handlet for mig om at komme tilbage til der, hvor jeg faktisk er god, og det er at udtænke strategi, og det er faktisk det, at jeg er allerbedst til. Så. Hvis vi så prøver at dykke ned i det der med så at tænke strategier, der ser jeg jo dig stadigvæk som en af de, også når jeg er rundt og taler med andre folk, som en af de bedste til lige præcis det der med at koble et brand med et eventuelt projekt, eller en eventuel person, eller et ansigt på det. Kan du ikke prøve at tage os lidt med ind i dit arbejdsrum, når du sidder og udvikler de her strategier? Har du sådan en metode, du går frem med hver gang, og det er uden du skal sidde og afsløre din hemmelighed og sådan noget, men hvad består din... Hvad består dit arbejdsrum af der, når du skal ud? Ja. Jeg tror, det er vigtigt, at man lige siger, at jeg har jo Krikri på den ene side, så har jeg et forlag, der hedder Krikri Journal her, og Krikri er en online portal, og det er et fysisk magasin. Så har jeg en meget lille virksomhed, der udgiver bøger her, og så har jeg Sesam, som er mit eget virke der, hvor jeg er tv-vært, hvor jeg laver Instagram-samarbejder, hvor jeg laver foredrag, hvor jeg laver alt muligt andet, og så har jeg det her Raw, som er det her stentøj, jeg laver, og så har jeg startet en virksomhed sidste år, der hedder Lille Kanin, som laver babyprodukter. Det er også det, hvordan skal vi snakke om. Der er så mange ting, vi kan snakke om, så vi skal... Ja, men det er faktisk ikke så svært, fordi det her, det er boldene, og det hele kobles jo tilbage på mig, der i midten. Så jeg vil bare forklare dig om det her arbejdsrum. Fordi det er faktisk, imponerende. Nej, det ved jeg jo ikke, men det her, det er mit arbejdsrum. Ja. Og for det arbejdsrum har jeg brug for en telefon, og jeg har brug for et stykke papir, eller en blok, og mit penalhus. Det er det, jeg har brug for. Ja. Mit penalhus har jeg altid med mig. Der skal være lineal, ja. Og der skal være overstregningstusser, og der skal være kuglepind og blyant og viskelæder. Og jeg tegner sindssygt meget. Sådan, jeg er ikke god til at tegne, men jeg skal visualisere idéer for mig selv på papir. Og så er min telefon mit største værktøj. Ja, det er mit arbejdsrum, så mit arbejdsrum kan jo i princippet være hvor som helst. Ja. Så tænker jeg, at du godt vil høre lidt om det her med, hvordan jeg bliver motiveret og inspireret. Ja. Jeg bruger sindssygt meget tid på sociale medier. En ting er at bruge tid på at lægge noget op og sådan noget. Det tager vi aside, fordi det er faktisk, altså, det er et af virkerne også. Men sådan, hvis jeg bare skal tage mig selv til, hvornår bliver jeg motiveret, så surfer jeg, hvor man i gamle dage surfede rundt på computeren, så surfer jeg rundt på Instagram, finder en eller anden, der inspirerer mig, ser, hvem den person følger, går op og tjekker det der ud, hvor man kan se, hvem ligner den her person. Altså, på Instagram, og det er det eneste sociale medie, jeg er på. Overvejer her i coronatid at åbne en TikTok, det må vi se. Ja, det skal du gøre. Ja, det skal jeg så meget gøre. Så inspirerer det mig sindssygt meget at rejse, og så det inspirerer mange mennesker, men det skal også siges hvorfor. Det inspirerer mig også rigtig meget at være fra A til B, altså sidde i en bil, sidde i et fly, være på vej et sted hen. Der får jeg vildt mange tanker, gå en tur. Det der med andre omgivelser, smukke omgivelser, inspirerer mig meget. Det skal ikke forstå sådan, at hvis jeg er et eller andet sted, hvor arkitekturen er smuk, så får jeg lyst til at bygge et hus. Det handler mere om, at det der med at være i rolige, smukke omgivelser, giver dig lyst til at drømme. Jeg bliver inspireret af at se op til noget, ønske mig noget, drømme noget, vil noget, som andre gør. Det inspirerer mig. Ja. Så jeg bruger sociale medier sindssygt meget, og hakker ikke ned på de sociale medier. Jeg synes, det er et vidunderligt værktøj. Pinterest elsker det. Jeg elsker Pinterest. Så det inspirerer mig rigtig meget. Så har jeg det her med, at jeg har brug for det, der hedder alenedage. Ja. Og det er virkelig alenedage, hvor jeg skal være helt alene. Og så skal jeg skal helst egentlig bruge sådan en alenedag på at være hjemme i mit hjem alene. Og så skal jeg sortere i et eller andet. Det kan være, jeg er jo en hoarder ud over alle grænser. Jeg samler sindssygt meget, og samtidig så har jeg brug for, at mit hjem er sådan meget clean, og der er ikke så mange ting, men der er så sindssygt mange ting, når du åbner skabene. Så gemmer jeg alt muligt. Så på en alene dag, så skal jeg hjem, og så skal jeg sådan sortere, og jeg skal have skrevet op på en liste. I dag skal jeg sortere det her skab med køkkenting nede i kælderen. Og så sætter jeg sådan en tidsplan op, der hedder, det
det skal jeg gøre fra morgen inden frokost, og blam, bam, bam. Og så om aftenen, der har jeg fundet ud af, hvilken serie jeg skal se. Så belønner jeg mig selv, ligesom med at skulle se den her serie om aftenen. Og jeg får sådan en tilfredsstillelse af at organisere og sortere og at belønne mig selv. Ja. Og der må ikke være andre til stede. Og det lader mig op til at kunne køre i fuld drøn efter sådan en dag. Så kan jeg køre i 2 uger igen, hvor jeg bare kører i bam, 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 social, social, og så skal jeg have sådan en alene dag igen. Ja. Jeg ved ikke, hvad det er, og jeg ved ikke, om nogen kan genkende det. Det kan jo... Jeg har en veninde, hun gør noget andet. Hun lejer sig ind på et hotel, og så har hun bare ting, hun skal sortere på computeren, eller sådan ligesom sætter nogle ting for sig selv, der hedder, jeg skal have svaret på de her mails, og så belønner man sig selv med et karbad og en serie, eller et eller andet, ikke? Sådan fungerer jeg virkelig. Ja, jeg ved ikke, om nogen kan genkende det? Det er lidt skørt. Og så er jeg jo projektdrevet. Jeg er sindssygt projektdrevet, og jeg er sindssygt belønningsdrevet. Jeg er belønningsdrevet på den måde, at jeg, altså, for eksempel her i coronatider, kan jeg få spat, hvis jeg ikke får udrettet noget i dag. Og at udrette noget for mig kan lige så vel være at sige, i dag, Christiane, der skal du gå en lang, lang tur, eller et eller andet. Men jeg skal vide om morgenen, når jeg står op, at det er min dont i dag, eller det jeg skal i dag. Og så er ligesom sådan, så har jeg udrettet noget, jeg havde sagt til mig selv, jeg skulle. Og så kan jeg slappe af. Hvis jeg ikke har fået udrettet et eller andet, og det må ikke lyde som om, at det er et eller andet hårdt, jeg skal udrette. Det er mere, at jeg ved, hvad det skal være, sådan, så jeg kan sætte tjek ved det. Klart. Jamen, helt klart. Okay, prøv at høre. Vi får alle mulige spørgsmål. Jeg vil prøve at tage nogle af dem ind nu, Christiane, fordi det var det, jeg glædede mig til ved lige præcis den her lektion, det er, at den bliver i øst og vest, men det er også det, som man nogle gange bliver nødt til, fordi vi har så mange forskellige folk, der ser med, og nogle er interesseret i noget, og nogle er interesseret i noget andet. Hvis nu vi skal tale direkte omkring det der med iværksætte og gå fra idé til handling, når du startede en masse projekter op, og du nævnte det lige før, selv hvor mange hatte du også har på, og hvor mange projekter, der ligger rundt om det der arbejdsrum. Hvordan rykker du på en idé? Jeg ved godt, det kan være enormt abstrakt det her, men du får pludselig en idé til at begynde at lave tøj til børn. Kan du prøve at tage os med igennem den proces? Hvornår går du i produkter gang med børn? Hvor meget kan du selv gøre? Og, ja, nej, og det er det produkter til børn. Kropsprodukter, kropsplejeprodukter, det gør ja. Men den idé kommer ligesom, idéer kommer også tit ved at snakke med nogle andre, som er sindssygt ambitiøse og er idémager. Altså det er utroligt, hvordan to mennesker, altså bang, altså jeg har en veninde, og når vi tager på ferie, så har vi allerede ansøgt om 4 nye CVR-numre, altså som ikke bliver til noget, men vi har 4 nye idéer til firmaer. Men det her, det kom så ligesom af, at jeg snakker med Tina Søgaard, som er min partner, som er blevet min partner, og hun har noget, der hedder e-cooking, som går fuldstændig fantastisk, som er til voksne cremer og forskellige ting. Og vi sidder og snakker om mig, jeg er lige blevet mor, og det ene og det andet. Så sidder vi og snakker om børneprodukter, og så kommer sådan her sker en forbruger-idé tit, ved at man kommer i tanker om noget, som ikke er på markedet, og man tænker, hvorfor er det ikke på markedet? Hvorfor er der ikke ordentligt certificerede børneprodukter på markedet? Det var der ikke på det tidspunkt. I hvert fald ikke, som var billige. De var rigtig, rigtig dyre. Og hvem er det, der har råd til at købe en lille numseballe til din datter på 200-400 kroner? Det er de færreste, ikke? Hvor er... Så vi sidder ligesom og snakker og bliver helt høje over, at vi har fundet et drømmeprodukt, som ikke er på markedet. Det må vi lave. Sådan starter en idé. Det må vi lave. Det findes jo ikke, så det må vi jo lave. Og hvis det findes, så kan vi lave det endnu bedre. Sådan starter en idé. Klart. Og så gælder det jo om, altså fordi vi kan jo alle sammen sidde, på vores computer og sige, hvorfor findes der ikke en computer, som kan være en mikroovn samtidig med. Det skal jo også være realistisk, det man ligesom finder på, og man skal kende nogen, eller selv, eller ens venner, have nogle af de evner, der skal til for at starte det. Ja. Det er klart. Altså, jeg vil sige, at lige præcis det, at Tina så har en fabrik i forvejen, og laver cremer i forvejen, det gør jo bare, at vi kan nå rigtig, rigtig hurtigt til produktet. Jeg kunne også sagtens have fået den her idé med en anden, som bare var ligesom mig. Og så var vi så gået til sådan en som Tina måske, eller vi var gået til en fabrik, som laver private label, eller et eller andet. Man finder en vej.
hvordan i forhold til det her, hvis nu man sidder derude, og man har en idé, eller man, du ved, man kunne godt tænke sig måske at bruge de næste par uger her, hvor man er lockdown som ung menneske på, og begynde at sætte gang i et eller andet, man gik og tænkte på, man jo kunne. Er der nogle værktøjer, som man allerede nu, før man har netværket, som du har, kan begynde at mobilisere selv derhjemme? Er det det der med at gå ud og søge, se hvordan andre har gjort, og begynde at tage noter, eller er det at bare dyrke sin idé, indtil den er god nok til at kunne leve? Jeg tror faktisk, netværk er sindssygt vigtigt, og så kan man sige, ja, nogen har et rigtig stort netværk, men faktisk skal der ikke et kæmpe netværk til at starte en idé, der skal bare det rigtige netværk til. Og det kan du begynde at finde, hvis du ved, at jeg vil godt lave noget inden for teknologi, eller jeg vil gerne noget inden for det, men så må jeg tage på DTU og sætte et eller andet. Altså, jeg må starte med at få nogle connections ind langsomt, og det er ret sindssygt, hvis man først begynder at tale om det, man gerne vil, så er det ret sindssygt, at så kender du nogen, som kender nogen, og så kommer man i kontakt med dem, som man så... Altså, man kan faktisk ret hurtigt skabe sig et lille netværk, og man har ikke brug for mere end et lille netværk til at finde ud af, at man faktisk... Alle kender faktisk nogen, som kender nogen, som ved noget om det, man gerne vil lave. Altså, ja. Jamen, det giver totalt god mening. Jamen, altså, for eksempel, der står, at du er filminstruktør, ikke? Jo. Og så er det jo sådan, så hvis du har en drøm om et eller andet, så det er ret vildt. Man kan nærmest starte med at spørge sin søster, og så, altså, hvem kender hun? Hun kender måske en eller anden, som kender en, og så skal man bare være modig nok til at ringe, og modig nok til at presse på, og så skal man nok finde et netværk, man kan bruge. Helt klart. Der bliver spurgt herinde, Christiane, også omkring, hvorvidt dine projekter i dag er både af, at det er drømme, eller at det er forretninger, når du går i gang med at bygge dem op. Nu ser du før selv det der, at man finder et hul i markedet også, ikke? Men at man, det er jo helt fair også at være drevet af det med at bygge en forretning op, eller en virksomhed op. Jamen, jeg tror faktisk, der er et forkert take på det der med, at du kan ikke leve af en drøm. Altså, at du kan leve af en forretning. Ja. Det er lidt naivt at tro, at folk starter et projekt op for deres blå øjens skyld. Man starter et projekt, fordi det er en drøm, men et projekt kan ikke leve uden en forretningsplan. Altså, hvordan skal man kunne få en ansat, uden at tjene nogle penge ind til en ansatte? Det behøver ikke at være en god forretning, men det hedder en forretning, når der kommer penge ind. Og i et hvert setup er du bare nødt til, hvis du tænker, jeg vil godt lave en dokumentarfilm. Det koster penge at lave en dokumentarfilm. Så kan det godt være, at det er en forretning, hvor du tjener 0 kroner på den, men du er nødt til at gå ud og søge nogle fonde. Du er nødt til at gå, altså, det er nødt til at være at have en forretningsplan på den ene eller anden måde. Ja. Så selvfølgelig handler alt om forretning. Men en rigtig god forretning er den, der starter med en ægte drøm. Ja. Nej, det ved jeg ikke, om er en rigtig god forretning, men fordi det er det ikke. En rigtig god forretning er den, der rammer plet. Men for en selv, altså, der er det så fedt at have hjertet med. Ja. Hvordan holder du så styr på det, der mange har spurgt om nu, inklusive mig selv også, i forhold til at have alle de her projekter kørende? Hvordan strukturerer du din hverdag til at kunne hoppe ind og ud af alle de her forskellige projektrum? Ej, det er stadig noget, jeg arbejder med. Ja. Ej, det er stadig noget, jeg arbejder med. Jeg prøvede en periode at være sådan lidt, når man så tirsdag arbejder med en lille kanin, onsdag formiddag laver jeg krig. Og det holder sådan en uge. Det er lidt ligesom at rydde og sortere sit tøj-agtigt. Det holder en uge, og så eksploderer det bare. Så det er blevet til sådan noget, at man simpelthen sidder og laver det hele sådan lidt samtidig. Ja. Så jeg har nul svar på det der. Men jeg vil sige, hvis man er et rigtig struktureret menneske, så fungerer det ret godt, det der med at sætte dagene op. Mit problem er nok, at jeg får sindssygt mange ting ind on the go. I morgen skal vi lige lægge sådan og sådan op. Der er kommet det her problem ind, vi skal løse heroverfra. Så den der drømmeverden, hvor jeg laver kun lille kanin om onsdagen. Det passer ikke helt, når det er fredag, at bålet brænder, og der skal løses et eller andet. Eller jeg skal ned på fabrikken og pakke ordre. Så det hele er bare klasket sammen i en stor muddervending. Hvordan har du så balanceret det i forhold til at holde dig sund og holde dig rask også mentalt? Sund tror jeg ikke er, men rask er jeg sgu. Ah. Jeg tror, det med at holde mig sund og rask mentalt, det handler, jeg ved det ikke vel, men det er min egen konklusion, det er, at jeg faktisk blev,
jeg faktisk startede i det her virke rigtig, rigtig sent. Når man starter i det her offentlige game ret sent, så betyder det jo, at hele min base er lagt. Altså, jeg har gået i folkeskole på gymnasiet på universitetet, har mine totalt faste bedste venner. Mit grundlag, min base er bare lagt, og sådan tror jeg egentlig, man holder sig rigtig sund og rest, der ved at have en rigtig god base. Gode mennesker, du kan snakke med. Ja. Det synes jeg virkelig, virkelig er en god note. Christiane, tiden den er fløjet afsted. Tusind tak, fordi du var med her. Altså, burde jeg ikke lave... Kan vi lige spørge folk, skulle jeg ikke... Altså, er alle ikke ved at lave TikToks, eller bare mig? Jeg kunne godt tænke mig at se sådan en statistik på, om TikTok er gået helt sådan amok her i corona. Der er så mange, der har skrevet, at du skal oprette en. Ja, ikke? Altså, det er jo. Noget med... Er TikTok kun dans, eller er det også alt muligt andet, eller... Nej, det er også en blanding. Man kan også lave jokes derinde, og sådan nogle andre. Ja, okay. Nå, ja, sådan nogle voiceovers. Ja. Yes. Ja, men det er ikke ligesom det, vi laver her. Der er det stadigvæk sådan lidt mere voksen herovre på Instagram. Ja, men jeg tror, at TikTok, det er... Jeg har jo tænkt det bare til de lidt yngre. Nu tænker jeg, at det er totalt til mig. Ja. Og de yngre og de ældre. Min mor skal også have en TikTok. Det er ligesom Snapchat. Nu er de voksne også begyndt at komme derover, så om lidt forsvinder de unge derfra igen. Når ens mor og far også er derinde, og pludselig også TikTok. Jamen, vores forældre skal også have TikTok. Ja. Det er fedt. Prøv at høre, Christiane, inden vi lukker helt af, der er rigtig mange, der drømmer om at stå et sted, som du står lige nu. Hvad går du selv og drømmer om lige her for tiden? Jeg drømmer om at rejse. Helt sindssygt. Ja. Og så den er sådan lidt, den er lukket. Så nu er min drøm bare, at det bliver sommer, og at vi må se hinanden, og at vi bare skal grille og drikke hvidvin og snakke. Og bare, altså, jeg drømmer lige nu bare om at være social. Ja. Jeg drømmer sindssygt meget om at være social. Og få mine drømme tilbage. Fordi de er sat sådan lidt på hold, fordi jeg føler, at jeg ved ikke rigtig, hvad der sker med noget. Så sådan, jeg holder lidt igen med at sådan drømme for vildt. Fordi jeg føler, at hver dag vågner man op. Man ved ikke rigtig. Ja. Jamen, prøv at høre. Jeg er ikke super motiveret lige i øjeblikket. Nej, det tror jeg alle herinde kender. Men til gengæld så er jeg sikker på, at hvis man har brugt en halv time i selskab med dig nu, så er man ligesom mig boostet på en ny form for energi. Det har været så nice at høre. Og godt. Alle dine erfaringer, Christiane, og tak for bare at fortælle ærligt omkring, hvordan det hele det fungerer. Selvom vi ikke nåede omkring det hele. Ja. Og til alle, der har lyttet med, jeg er sikker på, at hvis man brænder ind med noget, så går over på Christianes profil. Det kan være, at hun sætter live en dag, og det kan også være, at man kan stille nogle spørgsmål på et eller andet tidspunkt derovre. Ja. Vil du være, tusind tak, fordi jeg måtte være med i hvert fald. Det er fandme mig, der takker. Og til alle jer hjemme, og pas på hinanden. Vi ses. Ciao.